ikke også? Hvad har du lavet i dag? Ikke så meget. Nå, men prøv at se, Gerda, jeg tænkte, vi kom ind her. Vi skal da lige få nogle af dine møbler og sådan lidt der. Står de ikke lidt for tæt for dig? Du kan ikke komme rundt og sådan noget. Ja. Sidder du meget her i stolen? Ja. Kan du godt lide det? Ja. Ja. Ej, jeg synes, vi skal gøre noget plads, og så kan vi gøre plads til din medicin også. Og, vil du gerne have, at du har en medicin, så du ikke skal rejse dig så meget, eller hvad? Medicin? Ja, du får jo lidt her for dit blodtryk. Det ved du godt, Ja. Ja. Skal vi ikke det? Gør du det? Ja, men ved du hvad, jeg kan se, at du har nogle bøger, sådan noget her. Læser du lidt i de bøger en gang imellem, eller? Ja. Ja. Er der et bestemt sted, du gerne vil have dem til at ligge og sådan noget? Ja, jeg vil gerne have dem tæt på. Du vil gerne have dem tæt på? Ja. Men ved du, jeg kan se, at du har her, ikke? Så gør vi det, ikke? Så finder vi lige sted og lægge dem med. Hvad med ham her? Ham kan du godt lide at have. Ja, ikke? det er Ja, ham skal du have, ja. Og din potteplant herovre, det gør vi lige nu. Vi stiller den lige her. Du skal ikke ud og gå nu, vel, Gerda? Nej. Men jeg tænker på, fordi når du sådan rejser dig sådan noget, du har ikke problemer med at falde og sådan noget, har du? Du har ikke faldet, har du? Fald? Ja. Du har faldet i nogle tæpper eller noget? Eller Ja, lang tid siden. Har du det? Ja. Og hvad skete der så? Ingenting. Nej. Jamen, var der ikke nogen... Det går. Nej, Gerda. Det må du ikke sige. Er der slet ikke nogen, der kom ind og snakkede med dig om noget? Har du snakket med din læge om det? Eller sådan noget? Ja. Og måske Det er lang tid siden. Lang tid siden. Kan du huske, hvad I snakkede om? Nej. Men det skal jo helst ikke ske igen, Gerda, vel? Men nu, ved du hvad, mens du lige sidder og slapper lidt af, så prøver jeg lige at flytte lidt på dine møbler her. Hvad siger du til det? Er det et sted, du gerne vil have dem til at... Fordi vi skal have det her temp her, fordi det kan du nemt komme til at glide i. Ja. Du kan godt se, det skal vi lige have lavet lidt om. Er der et sted, du gerne vil have det hen? Kunne du tænke dig, bruger du dem her meget? Ja, det gør jeg. Fordi jeg skal også se, at vi skal have gjort noget ved dine kontakter, så det kigger vi lige på bag. Men dem her Jeg skal have lys. Du skal have lys? Ja. Ja, det skal du. Selvfølgelig skal du have lys. Men se, nu flytter vi lige lidt af det her, så der er mere plads. Og så finder vi lige også et bedre plads. Du ser vel også lidt fjernsyn, Gerda? Ja. Det skal du da. Du skal også ud og røre dig. Det ved du godt. Det har du snakket med lægen om. I morgen? Ja. I morgen? Er det i morgen, vi skal ud og gå tur? Ja. Ej, hvor hyggeligt. Glæder du til det? Ja da. Ja. Jeg tænker på, hvor vil du gerne have dine bøger? Er det et bestemt sted? Skal vi... Prøv at se, jeg har det herovre. Ja. Og men dem læser du så ikke, så ligger dem lige herovre. Ikke? Så lægger vi dem her. Men du kan godt lide at kigge i blade, det ved jeg. Ja. Så dem skal vi have tæt på til dig. Ikke? Hvor tit, du bruger jo også din rollator. Ja. Det bruger jeg tit. Ja, den bruger du da tit. Ja, det skal være tæt på. Den skal være tæt på. Ja. Fordi så tænkte jeg, at vi kunne flytte noget af det her. Nej, du skal ikke flytte den der. Nej, den skal ikke flytte. flytte. Gøre rent. Den skal blive stående der. Okay. Ved du hvad? Du vil gerne have din rollator så tæt på som muligt, ikke? Er det ikke rigtig gerne? Ja, det er det. Så flytter vi lige herover til dig. Det er godt, du gør det. Ja. Er det ikke fint, hvis den står herovre ved dig? Det er så fint. Hvis den står her, er det fint her? Det er så fint. Så låser vi den lige her. Nej, jeg vil have lidt sådan. Sådan der? Ja. Det er rigtigt. Tak. Nå ja, det kan jeg godt se. Sådan. Og du har din fjernbetjening her. Ja, tak. Skal den tættere på? Ja. Jeg tænker også på, kan du komme lidt op og stå? Nu? Ja. Ja du. Ja. Skal du have hjælp til det? Ja. Du kommer lidt op og stå. Hvis du holder det, så har du rollatoren der. Ja. Er du på? Ja. Kan du se? Ja. Jeg har fat på dig. Godt. Se, det kan du fint. Prøv at støtte der. Kan du det? Ja. Er du helt sikker? Det er jeg. Fordi så flytter vi lidt den her. Så nu må du ikke gå. Kan du komme ned og se det igen? Ja. Lidt frem der, ja. Sådan. Tak. Fordi se, så er du tættere på det her. Og du har dine blade her.
Og jeg kan ikke lide det der med de tæp der, fordi det er, du er meget risiko der, når du står op. Kan du se det? Ja. Så glider du der. Jamen, jeg skal have min tæppe under sofaen. Jamen, det skal du. Men jeg kunne tænke mig måske, at hvis vi flyttede det lidt. Ja, det kan du godt. Skulle jeg ikke lige tage og flytte det lidt? Ja. Fordi så tænkte jeg. Og nu skal du sige, hvordan du helst vil have det. Ja. Men jeg tænkte jo, fordi at den, kan du sige, den her, den er sådan lidt. Kan du sige, at vi skal have det glattet ud. Og ligesom den der, så hvis vi nu gjorde sådan noget som det der. Så. Kan du se det? Ja. Det der så er problemet, det er, fordi du skal ud derover. Ja. Og det vil så sige, at hvis vi stillede bordet sådan her, den vej, så du måske kunne komme den vej ud. Fordi så er den der ikke i centrum. Ja. Nu skulle du se, hvad jeg tænkte. Det er det her. Pas på, det er tungt. Ja, jeg ved. Det er ikke så tungt. Nej, det er ikke så tungt. Jeg har styrketrænet med ryg. Ja. Fordi, så tænkte jeg, så kunne det være her, og så kunne har du dine blade her. Og, fordi så har du din medicin lidt tættere på. Og du kan se noget fjernsyn. Og så her, så har vi noget plads her til, når du skal ud. Fordi så kunne vi måske køre lidt der længere ned, så vælter du ikke i den. Ja. Men Lykke, jeg skal lige ud og snakke med Finn. Det ser godt ud. Ser det godt ud? Det ser så godt kommer ud. jeg lige tilbage til dig Vi så hurtigt som prøver. muligt. Vi Skal vi ikke prøve det? Yes. Kan du have det godt til vi ses igen? Tak for hjælp. Hej hej. Ja, så er vi kommet her, hvor dit toilet her, det er jo... Hvor er der mange ting herude. Ja. Men det er her, hvor jeg er bange for at falde. Det er det, jeg er bange for. Ja. Det kan jeg godt. Ved du hvad, fordi jeg har lagt mærke til en ting. Ja, det er den der mod, du har her. Ja. Den er meget glat, er den ikke? Ja, ja. Den Ja. er god. Ja, den er god. Ja, ja. Jo, men den er alt for glat for dig. Er det? Det er selvfølgelig godt, du har din rollator til at stå her. Ja. Men vi skal have fjernet den der dum og den mod der, fordi den er alt for farlig for dig. Ja. Og så kan jeg se rundt omkring, også når du er på et toilet, du sidder ned og sådan noget, der er der sådan en risiko for, at du også kan falde. Ja. Så jeg tænkte på, om jeg skal lige have snakket med, måske om det er fysen eller det er ergoterapeut, vi kan sætte nogle dørtrin op til dig. Eller sådan nogle dørhåndtag, Ja. som du kan holde i. Hvad siger du til det? Jo, det vil være en god idé. Ja, fordi så føler du også meget mere sikker. Ja. Tak. Ikke? Det tror jeg, det prøver vi lige at snakke med om. Det skal jeg nok få sat i gang til dig. Tak. Og så skal du, var du ved at børste tænder eller hvad? Eller? Ja, jeg var lige ved... Men jeg tror i hvert fald, at prøv at stille og holde ved den der rollator. Jeg tror, den fjerner vi for dig. Ja, hvad skal jeg have så? Jamen, jeg finder en god en til dig. Godt. Som ikke er den er mere skridesikker. Og nu ved jeg også, at vi har snakket om det her sidste og inden her i formiddag. Kan du huske det? Ja. Du havde væltet det i dag. Det har jeg da. Og det har de ikke rigtig sådan gået op i. Det er fordi, jeg har snakket med nogen, vi har sådan noget, der hedder et faldkursus. Ja. Og der ved jeg, der er jo andre borgere her, der har væltet. Ja, det vil jeg gerne. Ja, så kunne I være sammen om det, og så få en snak om det her. Det er ikke farligt, altså overhovedet ikke. Jamen, jeg fældte, men ikke sådan... Nej, men det er jo ikke særlig sjovt, ikke? Det var ubehageligt, var det ikke? Ja, det var det. Ja, det Det er godt, du snakker med mig. Ja, det kan jeg godt huske, at det var. Ikke? Så tilmelder jeg dig, og så, jeg tror, I er en 3-4 stykker, der kommer på det. Ja, Kursus tak. der. Tak. Ikke? Jeg skal nok komme ind og beskede, hvornår det skal være sådan noget. Og du bliver kørt og det hele, det skal du slet ikke tænke over. Ja. Men jeg skal have fundet en god, skridsikker måtte til dig. Og så tænker vi på de der dørhåndtag. Ja. Er der nogle steder, du gerne vil have dem? Kunne du... Tænker der på brusiden. Ja, derovre, ikke? Ja. Ja, lige herovre. Ja. Det tror jeg er en rigtig god idé. Er der andre steder, du gerne hen ved toilettet? Var Ja. det en mulighed? Også hen ved toilettet. Og hen ved toilettet, ja. Ja. Ved du hvad, det tror jeg, vi arbejder på. Det skal du nok få så hurtigt som muligt. Godt. Tak for hjælpen. Men det var så lidt. Nu vil jeg gerne vaske mig. Ja, gør du det. Det skal du få fred og ro til. Tak. Og kan du så sove godt, når du skal i seng? Ja da. Så ses vi i morgen tidlig. Hej. Hej hej.